Jeg er som sagt ansat hos Christian Hansen og er leder af vores innovationsafdeling, forskning og udvikling derovre. Derudover har jeg også nogle andre, og det var måske det unikt med netværket der. Jeg sidder også i Bar Peoples forretningsudvalg, og jeg er også formand for Inspire, som er et forsøg på i hvert fald at skabe en større samarbejde mellem universiteter, GTS og industri. Så det er ligesom rammen der, og det jeg sådan ligesom gerne vil prøve at sige i mit indlæg her, det er sådan lidt omkring, hvad skal man sige, de globale udfordringer og megatrends, noget omkring den danske fødevare og specielt ingrediensindustri, og da jeg nu kommer fra Christian Hansen, så får jeg altså også lige et par ord med på det, men det var egentlig også mere bare lige for at sige, at når vi nu taler om eventyr, så synes jeg måske også, at vi godt lige kan tage den her gamle svale med også. Og så det næste er jo selvfølgelig lidt omkring, hvordan sikrer vi, at det her det fortsætter med at være et eventyr, at der virkelig sker nogle ting fremad. Så det er sådan ligesom min agenda for i dag. Og ja, de globale udfordringer på fødevarer, du Anders nævnte allerede nogle af dem her, men altså vi har en stigende befolkningsantal på jorden. Asien og Afrika er virkelig nogle, der trækker fra. Europa er jo nok det sted, hvor der ikke sker så meget, det er måske helt stagnerende. Vi kan også se jorden her, så det er et begrænset ressourcegrundlag. Vi skal få meget mere ud af det, vi kan producere på jorden. Vi skal også undgå spild. Og den sidste af de store udfordringer, det er jo, at andelen af livsstilssygdomme, det er noget, der vokser. Og jeg har hørt nogen sige, at der er faktisk flere, der er overvægtige, end der sulter på jorden i dag. Og det er jo da i hvert fald lidt til eftertanke. Så der er selvfølgelig også en hel masse globale ting omkring, hvordan får vi fordelt ressourcerne og sådan noget der. Og det er måske lidt, det spørgsmål, der er måske lidt meget at komme ind på i den her sammenhæng her. Så derfor vil jeg sige, at egentlig det, som jeg føler, eller som vi i Christian Hansen har brugt meget på, blandt andet med input fra IMD og McKinsey, det er omkring sådan 8 megatrends, som fødevareindustrien skal forholde sig til, for i det hele taget at skabe det rum, vi skal have i det område. Og bare lige for at nævne dem her, så handler det jo lidt om, at industrien konsoliderer sig. Det er noget, vi skal tage højde for. Vi ser jo, at de store virksomheder bliver større. Der sker mergers og sammenlægninger. Den forretningsmodel, man bruger i dag, ændrer sig også kraftigt. Internettet her er jo noget, der spiller væsentligt ind. Der er også en konsolidering og deregulering inden for hele supply-sektoren. Nu er der nævnt vist nogle køer her, men altså, der er jo sådan det kvotesystem, der har været i EU. Det ophører jo her ved udgangen af 2015, og så bliver det hele givet frit, og der kommer til at ske en hel masse ting der. Derudover er der også nogle demografiske ændringer. Og det er jo blandt andet i Asien, hvor man ser, at den middelklasse, der vil være derude, ikke nok med, at de vil blive op til 5 milliarder mennesker derude, men altså selve middelklassen, altså dem, der har det lige så godt, som vi har her i Europa, det vil være omkring 1 milliard i 2050. Så der sker jo en væsentlig ting derude i disse områder. Der vil være unger, og der vil være ældre. Jeg vil ikke sige byrde, men der vil være verdens befolkning bliver ældre. Der vil være en hel del trends omkring healthy living, og der vil også være hele bæredygtigheden af den naturlige del af det. Og endelig en sidste del omkring, at da verdens befolkning bliver byboere i fremtiden, så vil der også være noget omkring convenience, altså quick and easy on the go. Så det er nogle af de ting, som vi ligesom har prøvet at se, måske de 3 globale udfordringer, men i hvert fald tage det lidt ned i et perspektiv, som vi kan håndtere. Og det tror jeg, det er noget af det, som ikke bare ingrediensbranchen her i Danmark har været god til, men jeg tror også, at man kan sige, at det har været den danske fødevareindustri generelt har været ret god til det. Og vi har jo nogen, der virkelig er i ligaen, altså i den førende indenfor. Jeg kan jo bare nævne Arla Foods, Carlsberg og Danish Crown. Og det er jo nogle virksomheder, som jo har mange år på banen, og det er ikke et Vestas, der lige er opstået inden for de sidste 20 år, men det er jo noget, der virkelig har udviklet sig siden 1800, altså slutningen af 1800-tallet. Så disse store virksomheder er absolut noget, der kan fungere som lokomotiver. Men i sådan en verden, som vi er i, så er det jo ikke alt er jo ikke bare
et paradis her. Der er også en intens global konkurrence inden for det her område. Og det er jo blandt andet nogle af de ting, som vi også bliver nødt til at forholde os til her. Og der er blandt andet i Asien der, hvor man har en meget pragmatisk holdning til, altså det hele taget at få skaffet fødevarer til den voksne befolkning derude. Og det gør jo, at man også må tage højde for at bruge de teknologier, der nu er til rådighed, for at sikre det. Og Brasilien er også et andet område, hvor man ser, at man ser på mulighederne, og måske ikke så meget på begrænsningerne. Og selv her i Europa har vi jo set en stor satsning i Holland omkring forskning og udvikling inden for fødevareområdet der. Så den danske fødevareindustri, og den del af det, som jeg repræsenterer, det er jo så den danske fødevareingrediensbranche. Og den er måske ikke så kendt som de 3 store fødevare virksomheder, som jeg lige nævnte før, men det er også nogen, der faktisk har en fantastisk position på verdensmarkedet. Faktisk er det sådan, at man har opgjort, at den danske fødevareingrediensbranche har omkring 18% af verdensmarkedet, hvilket, hvis man sammenholder det med Novo Nordisk og den medicinalbranchen, der er omkring 7 gange så meget, som de har på det globale medicinmarked. Så det er jo en fantastisk position, som vi har. Og det er jo ikke fordi, at vi ikke gerne vil gøre meget ud af os selv og sige, at vi er en succes, men det er faktisk et rigtigt væksteventyr. Og vi har beskæftiget over 10.000 medarbejdere her, og her er 3.000 i Danmark, ikke? At der bliver anvendt en del midler på forskning og udvikling, og at vi har også højt uddannede, altså folk inden for forskning og udvikling i disse firmaer her. Så den danske fødevareingrediensbranche er faktisk noget at være stolt over. Og det er vi jo selvfølgelig også inden for Christian Hansen, fordi vi er jo også en del af det her. Og vi er også en del, hvad kan man sige, af hele den der agroindustrielle udvikling, der er sket i Danmark der. For vi er også opstået i forbindelse med, at andelsbevægelsen blev indført i Danmark i 1874. Vi har været længe undervejs der, og vi har også fået en førende position inden for de områder, som vi fokuserer på, som er fødevarekultur, marinenzymer og naturlige farver til ingrediensbranchen, og så derudover har vi så 2 områder, der henvender sig til humanområdet med probiotika, og det animalske område også med probiotika til primært svin og kyllinger. Så alt i alt altså er det nogle steder, hvor vi har fokuseret meget på at få en teknologiplatform, som vi kan udnytte, og det har så gjort så, at vi har flyttet den fra at fokusere alene på ingredienser, men gået videre over til humanområdet og også til det animalske område. Og som I kan se her, så har det jo egentlig også været et meget godt eventyr, at vi har steget inden for de sidste 7 år her fra omkring 425 millioner euro i omsætning til næsten 700 millioner i det foregående regnskabsår. Med en også lige så god stigning i fortjenesten. Vi er et globalt firma, og vi har selvfølgelig hovedparten af den største del er her i Danmark, men vi opererer i 31 lande rundt omkring i verden, og har også fabrikker udover i Danmark, men primært i Tyskland, Frankrig og i USA. Noget af det, der har været med til at hjælpe os til at få den her position, det har været, at vi har satset meget på innovation. Altså vi har været i stand til siden 1874 der, og hele tiden at finde nogle nye områder og nogle nye måder at gøre tingene på. Og hvis vi ikke ligesom havde gjort det, så var vi nok også forsvundet fra jordens overflade her. Så vi bruger omkring 7% af vores omsætning på forskning og udvikling, og vi har primært vores center her i Danmark i Hørsholm, men også nogle udviklingscentre i Frankrig, Tyskland og USA. Og noget af det, vi har gjort meget ud af, det er at have et tæt samarbejde med universiteter og andre forskningsinstitutioner rundt omkring i verden der, så vi egentlig også får et rimelig godt netværk i det her. Og det tror jeg, det er noget af det, som har betydet utrolig meget for os. For man må sige, at nu nævnte jeg med innovation, at det er det, der er en væsentlig forudsætning for øget vækst og forbedret konkurrenceevne.
Og det at få at lave innovation, det er ikke bare at få en ny idé eller en ny opdagelse. Det handler om at få den her gode idé eller nye opdagelse ud på markedet og sikre en indtjening der. Og det er noget, vi som industri kan gøre, og specielt hvis vi er en globalt fokuseret virksomhed, så kan vi, og globalt fokuseret industri, så kan vi få det ud på det globale marked. Så det er ikke bare noget, der bliver her i Danmark, men man har simpelthen et outlet, man har en måde, et system, en struktur til at få det ud. Og det er selvfølgelig meget vigtigt i den her sammenhæng, så selvfølgelig omkring det at få de rigtige idéer og få, hvad skal man sige, det samlet op og få det gjort om til nogle håndterbare ting, som kan sælges, som kunderne kan efterspørge. Jamen der indgår det jo selvfølgelig en stor del at få et godt samarbejde og få udbygget det klynge, som er i Danmark der. Så det er vigtigt, at de resultater, der kommer ud fra universiteter og andre, at de også kanaliserer sig ud via det netværk, som fødevarebranchen har. Der er altså også nogle, hvad skal man sige, tidsler i det her område. Der er nogle generelt svækkede vækstbetingelser i Danmark. Vi har set meget lav vækst og lav produktivitetsvækst, og vi har også set masser af tilfælde af, at produktionen er flyttet ud. Jeg tror, der går meget omkring det med, at små grise, de bliver sendt til Tyskland for at blive slagtet og sådan noget, i stedet for, at det sker i Danmark. Men jeg vil nu sige, at inden for Christian Hansen, der har vi jo nu gjort meget ud af, at vi har fortsat med at investere i Danmark som stedet, hvor vi også producerer vores ingredienser. Men overliggende så er det jo det hele med at få skaffet flere fødevarer, sikret en mangfoldighed og også en bæredygtig produktion. Og at vi får hele det innovation, idérigdom til at fungere på en måde, så vi får skabt nogle nye teknologier, således at vi kan være foran på produktion. Vi ved det bedste omkring proces, og vi ved også det bedste omkring produkter. Altså vi simpelthen kan sige, at vi kan analysere, hvad er det for nogle ting, og hvad for nogle ingredienser skal der bruges i de forskellige områder og forskellige produkter der. Og det er jo så der, hvor jeg vil sige, at ingrediensbranchen der kan have en stor betydning. Nu er det jo ikke sådan, at det danske stat ikke har gjort noget. Der har jo været tusindvis af anbefalinger fra både den tidligere regering og så også den kommende nye vækst i Danmark, om at viden skal land bygges. Det var i VKO-regeringens tid, og nu er der så kommet vækstteam for fødevarer, som også er kommet ud med noget. Men jeg tror sådan overliggende, og det er jo egentlig det, der jeg synes, der er helt fantastisk godt ved det her, det er, at alle de her anbefalinger, de siger jo, at kun stærke og dynamiske virksomheder har en chance. Og det er jo noget med, at konkurrence, altså det, at ens idéer, de skal ud og prøves på markedet og se, virker det her, at det er det, der gør, at man også overlever på sigt. Og næste del, som de jo også sagde, det var, at det er meget svært at udpege, at du skal være vinder. Fordi det er ikke altid, at det ovenfra kommer og kan afgøre, at det er dem, der vil vinde fremad. Så det er egentlig noget, markedet egentlig afgør. Og derfor er det jo måske det vigtigste, det er jo egentlig at sikre, at vi keep the winners op der, og vi hele tiden sørger for, at den understrøm af nye idéer, folk, der interesserer sig for de her områder, vil lægge deres tid i det her, at det er dem, der gør, at vi kan understøtte de styrkepositioner, vi har. Så innovation, det er drivkraften for vækst, og det kræver så også, at det er ligesom en lille baby, at man skal nurse den på den rigtige måde, der man har de rigtige vidensmiljøer, man har en infrastruktur, der gør, at viden og andre ting kan komme hurtigt rundt, også et skattesystem, det er jo så mest op, vi skal ikke tro, at alt, hvad vi som danskere kan finde ud af, at det er saliggørende, men at vi også skal have folk udefra til at komme og bo her i Danmark. Så mobilitet af arbejdskraft er også utrolig vigtigt. Så jeg vil sige, at sådan overliggende, så tror jeg egentlig, at vi har virkelig en mulighed for at skabe en fantastisk klynge her i Danmark. Jeg vil sige, at vi allerede har den her, men vi skal nok nurse den og få den til at gå videre og vokse her. Og jeg vil sige, at nu har jeg bare taget nogle få eksempler på, hvad der har været af initiativer over de seneste år her til at styrke den danske fødevareindustri fra forskellige ministerier,
Forskningsråd og Teknologiråd, GUDP, som lige har haft deres årskonference her den anden dag. Der er InnoPlus i gang i det her. Vi har BioPeople. Også her som netværksorganisation. Vi har Foodbest til at også sikre ting i relation til EU. Vi har også Inspire som et konkret eksempel på noget at tage. Så vi gør virkelig noget i Danmark for at få det til at lykkes. Men i det her spil, det er jo ikke altid, at man, selvom man sætter de rigtige rammer op, bygger de rigtige huse og alt muligt andet, så handler det jo også noget om at få tingene til at fungere i praksis der. Og igen, innovation er drivkraften for vækst, forudsætter innovation. Innovation forudsætter et ordentligt vidensniveau, nogle ordentlige strukturer til at få tingene ud. Og så der er hele den her værdikæde, som skal være der. Og en af de første i den her værdikæde, det er jo hele de områder, som universiteterne kan komme med, altså både med hensyn til den viden, de genererer, men også selvfølgelig, de uddanner jo de folk, som vi skal bruge fremover. At vi får virkelig uddannet de bedste talenter inden for det her område, at vi får gjort opmærksom på, at fødevareingrediensen-branchen, den er lige så sexy som vindmølleindustrien har været måske, eller data, eller tekniske områder har været. Så det er meget vigtigt, og jeg vil så også bare lige også genkomme med en lille kommentar her, at når man som en virksomhed, der er på verdensmarkedet og skal kæmpe derude, så er det vigtigt, at vi holder, og vi vil være førende, jamen så skal man også finde de rette samarbejdspartnere der. Og det er ikke altid sikkert, at det findes her i Danmark. Vi kan selvfølgelig prøve at skabe et grundlag for, at det kommer til at være her i Danmark. Men vi bliver også nødt til at kigge andre steder hen og se, hvad de har andre steder der. Så det er ikke altid, at i sådan et samarbejde der, at danske universiteter vil være det første valg. Så det er sådan lidt omkring de her ting. Den sidste sådan, faktor, som jeg synes også spiller meget ind omkring, når vi taler innovation, vækst inden for fødevareområdet, det er lovgivningsdelen af det der. Og hvis der er noget, der sådan er rigtig, reguleret, så er det jo hele fødevareingredienstilsætningsstofferne i lovgivningen. Og der findes jo både fra internationale FAO, WHO, Codex Alimentarius-systemer, vi har det i forskellige lande, vi har i EU, vi har i Danmark, og det er meget forskelligt, om det er i Japan, eller det er i Brasilien, eller det er her i Danmark, eller i USA. Så der er mange forskellige ting at forholde sig til. Men noget af det, man kan sige overliggende, det er jo, at lovgivningen i høj grad sætter rammerne for den innovation, der kan ske inden for fødevareområdet der. Og det er det er også godt, vil jeg sige, set fra industriens side, at der er nogle rammer der, men på den anden side, så skal vi også passe på med, at den ikke bremser innovationen fremad. At der er en form for dialog omkring, hvordan det skal være fremad. Så, hvad skal man sige, at der er det jo blandt andet hele forskningsområdet, universiteterne bør interagere med lovgivningen, således de kan bygge på fakta. Igen omkring det der, er det noget, vi skal forbyde, er det noget, vi skal godkende, er det noget, vi kan frikende, og nogle eksempler er jo hele det omkring brugen af bioteknologi, altså hele GMO-delen, kan man sige. Og det sidste, der er kommet på, det er jo så omkring sundhedsanprisninger, som også er et område der, som man skal tage op. Der er i hvert fald nogle begrænsninger inden for det her, som man skal forholde sig til, og der er vi måske meget mere restriktive i Europa og i Danmark, end hvad man ser andre steder i verden der. Og det kommer til at spille ind på, hvor man så ser den vækst ind. Så hvis jeg skulle sammenfatte det her, så vil jeg sige, at den danske fødevareingrediensindustri, altså vi har en førende position på verdensmarkedet, og jeg vil sige, at dem, der er med i det her, vi vil også gøre alt for, at det fortsat kan udbygges. Og jeg vil sige, at det vi har nået dertil, og man så den liste over de firmaer, der indgår ligesom i den danske ingrediensbranche der, så vil jeg sige, at de har været meget succesfulde, fordi de har været meget fokuseret på deres kerneområder, og de har skabt en innovation inden for de områder der, altså at de er fremme der.
Vi ved også, at der er stor global konkurrence inden for det her område der, og det igen, det skaber, det er også med til at holde, hvad skal man sige, industrien på tæerne, at vi gør alt for at finde de nyeste og innovative løsninger. Så hvis vi kan skabe de her rigtige rammebetingelser, så tror jeg, at det her det kan fortsætte med at være et godt væksteventyr, et godt eventyr fremad, og at vi skal huske på, at innovation det kan skabes via sådan et godt klyngesamarbejde mellem industri, offentlig vidensinstitutioner, at få et rigtigt netværk, ting til at fungere på en, hvad skal man sige, en god og friktionsfri måde, og at vi også sikrer, at lovgivningen indgår aktivt med at skabe muligheder for innovation. Det er ikke ensbetydende med, at lovgivningen der bare skal lægge ned på ryggen, men at vi må have en dialog omkring, hvad er mulighederne, hvordan skal vi se det her fremad. Så jeg tror på, at den danske fødevare-ingrediensbranche også er i en stærk position inden for de næste 50 år. Tak skal du have. Jeg bliver